Boligfonden Kuben Spirekasselegalt har betydet enormt meget for os, men også projektet her bag os, fordi at vi har kunne bruge noget tid på at udbygge det netværk, der har sikret, at vi har kunne lave en genbrugsstation i næsten 100% genbrugsmaterialer. Nærgenbrugsstationen består af et affaldsområde, og så består den af 4 containere. Der er sko, bøger, masser af legetøj, service. Og de kommer altså ind, bliver afleveret og ud igen hjem til folk i Lindstrøm. Vi har lært meget om genbrug af byggematerialer, hvordan vi realiserer det sammen i branchen mellem virksomheder. Og at man skal se det som et kulturprojekt, hvor det er byrummene, der muliggør, at vi bliver bæredygtige sammen. Den her nærgenbrugsstation har så et specifikt fokus på tekstiler især, fordi tøjforbrug og overproduktion er et stort problem. Den her 10-fods-container er så indrettet til at være tekstillager, så man som borger går herhen og putter det ind. Spirekassens legat har gjort, at vi har kunnet bruge mere tid på at udvikle den cirkulære del af det, så den er bygget næsten 100% af genbrugsmaterialer. Vi har haft en masse dialogmøder med leverandører og nedrivere, som vi ikke ellers ville have haft tid til, hvis ikke vi havde haft støtten i ryggen fra Boligfonden Kuben. Og det har sikret og gjort, at vi har kunnet source alle materialerne løbende og faktisk haft en fællesskabende designproces omkring det her. Det har vi indrettet til, at man kan sidde her med sine symaskiner og have nogle materialer på den her reol. Og den sidste container her er et mini-værktøjsbibliotek, så man som borger kan komme herned og låne noget værktøj, eller låne det med hjem til et projekt i lejligheden. Samtidig har Boligfonden Kubens arrangementer og netværk også blevet en del af vores netværk lige pludselig, fordi at vi endda har involveret os i det. Så en perfekt argumentation for, hvorfor man også skal søge legatet er at udbygge sit netværk.